Jeg spurgte Simon Nordlev, om han vil være med til en quiz. Simon, vil du være med til en quiz? Nej. Okay! Nej, sagde jeg! Husk at skrive i kommentaren, hvad du synes om videoen, og hvem der skal være med i verdens værste quiz. Hej, jeg hedder Morten Laursen, og jeg er en fuldtids idiot. Hvis du kan lide den her video, så giv den altså lige et like, og skriv nede i kommentaren det, der bliver sagt i videoen. Og nu når vi er i gang, så synes jeg lige, du skal subscribe, fordi så kan du se mig gøre mere lort. Det tager kun et øjeblik, og du kan som sagt altid trykke på den en gang til, for at lade være med at subscribe til mig. Gør lige alt det der! Ellers så sker der noget med din mor, okay? La la la, la la, wow, er kylling lavet af kyl? Åh nej, er klokken virkelig så mange? Simon, hvor er du henne? Hej Simon Nordlev! Ej! What the fuck? Du snakkede, og så giv et sekund, så kom din stemme sådan ind i din mund, eller hvad siger man? Åbnede munden, og så bare... Simon, ved du hvad det her er? Overhovedet ikke. Det gør jeg heller ikke. Fedt! Så jeg skal lige finde ud af, hvad det er. Okay, jeg venter. Det er verdens værste quiz! Yeah! Yes! Jeg får en støjrapport fra mine naboer nu. Mine mandler er ikke eksisterende. Simon, den måde det her der går ud på, det er, at jeg stiller dig en masse spørgsmål og udfordringer, og så kan du vinde. Du klar? Den her. Prøv at holde den. Er du klar? Jeg giver dig den lige. Okay. Oh, nice! Hvad er det, du holder? Det finder jeg ud af senere. Før vi går i gang, så skal du forklare. Så får du lige noget tid til at forklare, hvem du er og sådan noget. Og så imens, så vil jeg gå forvidet rundt, som om jeg leder efter et eller andet. Okay, go. Hvad så folkens, det er Simon her. Jeg er blandt andet en streamer på Twitch, laver content på YouTube, variety streamer, laver alt muligt hygge og spas. Fordi det ikke er flot, men sjovt sammen med venner, viewers og alle de der ting der. Jeg elsker at være kreativ i både stream design, setup og blandt andet også noget som kontor setup her. Så ja, og jeg aner ikke, hvad fuck der foregår her. Så vi ser, hvad det er for noget kaos, der ikke forberedt til mig. Jeg fandt ikke noget alligevel. Perfekt. Men jeg fandt et spørgsmål til dig. Første spørgsmål her i din omgang verdens værste quiz. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde Chris. Dit job nu, det er, at du langsomt skal tælle til 20. Og så skal du bare være klar med reflekserne på, at jeg lige pludselig bare kommer med et eller andet. Okay. 1. 2. Hurtigere. 4. Hurtigere. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. Hvor mange brystvorter har du? 13. 14. 2. 4. Fuck! Du sagde 14. Bordet fanger. Du fejlede det første spørgsmål, desværre. Hvordan har du det med det? Man kan ikke holde noget hemmeligt for internettet, kan jeg finde ud af. Hvis bare et eller andet gad at Photoshop Simon med 14 brystvorter nu. Nej! Okay, Simon. Nu når du var så fucking dårlig til den første spørgsmål, så får du en nem en den her gang. Du skal nævne 10 forskellige dyr, men en af dyrene skal være grøn. Okay, I got this. Fik jeg sagt, der var en timer på, at du ikke har nogen idé om, som jeg starter nu? Giraf, hej, næsehorn, knæler, slange, en grøn knæler, hvad fuck skal jeg sige? Åh, nej, tid! Fugl, vandmand, brandmand, to forskellige farver der, regnbuefisk, men det er solort, men det er solort! Jeg ved det faktisk ikke, jeg burde jo tælle det! Jeg kan ikke noget! En hvid hund, en sort hund, en gul hund, en labrador, en sort kat, og hvad uheld! Åh, shit, tiden er gået! Og jeg tog ikke tid overhovedet, jeg løg! Men det var godt nok god til at nævne dyr. Tak. Jeg er faktisk lidt chokeret over, at du ikke nævnte et får. Det vil have været super oplagt. Der er ikke noget, der er oplagt i det her. Præcis. Jeg har en ny leg, jeg lige kom på, mens du talte dyr. Jeg tror aldrig, jeg skulle sige den sætning. Talt dyr. Okay. Nu bukker jeg mig ned, og så samler jeg noget op. Men du skal gætte, hvad det er, at jeg samler op. Okay. Så nu tager jeg mig god tid, og så kan du sidde i tænkeboks og tænke på, hvad det er, jeg samler op. Kan jeg stille et spørgsmål omkring, hvad det kan være? To. Okay. Du må spille to. Jeg er færdig. Du må spille to spørgsmål. Okay. Er det et hårdt objekt? Ja. Nej. Okay. Du tænker stadig på det, gør du ikke? er det et køkkenobjekt? Min kæreste er ikke herinde.
Er det et kontorobjekt? Nej, vent, det var tre spørgsmål. Jeg tror, jeg stiller for mange spørgsmål. Okay, get down. Never mind. Okay. Det sker snart. Sofahønnen. En trøje. Du er ikke god i dag. Jeg blev lovet, at du var god i dag. Af hvem? Jeg ved det ikke. Nå, jamen Simon, det var ikke det, bare roligt. Nu har vi haft en hel masse meget materielle holdninger, eller materielle runder. Så nu tænker jeg, vi skal have en, der er lidt mere sådan, at man skal bruge hjernen lidt mere. Og det er svært for os begge to, så jeg skal nok prøve at skåne dig lidt her. Der er ikke nogen timer på den her, det lover jeg dig for. Altså, husk at skåne dig selv. Men jeg bedømmer, om du får den her rigtig. Ja, vent, vi har ikke chillet nok endnu. Yeah! Yes! Oh. Come guys, okay, nu er det rigtigt igen. Vi skal til at spille en runde, der hedder... Wow, det var godt nok skræmmende. Wow, det var godt nok skræmmende. Okay Simon, i den her, der skal du være rigtig kreativ. Du skal nævne 8 måder, som en seriemorder vil myrde en på. Og så bedømmer jeg omkring, hvor kreativ og god de er. Bjørnefælde, hvad hedder det? Bjørnefælde? Bjørnefælde, blive skudt, få spændt håret fast i en møtring og blive reddet af, hvad hedder det? Det er sår. Fuck! Acidbad, hvad hedder det? Syrebad. Og det er sår. Gå på glasskår. Det er sår. Men det er bare hele sår traps listen. Sår traps listen er bare min yndlingsserie. Eller filmserie, ikke fælderne. Det er fordi, jeg troede, du var kreativ med bjørnefælde. Fordi jeg tænkte, du var sådan en bjørnemand, der bare fangede folk med fælder eller noget mærkeligt. Det ved jeg ikke. Man bear pick. Pæk? Kan du ikke starte forfra? At blive skudt, at blive stukket, bjørnefælde, acid bath, gå på glasskår, human centipede, mor på badehotellet, Paradise Hotel, kongerne for Rømø og andre tortur reality shows, der jeg har ikke mere. Altså, jeg kunne give dig en hel dag på Exxon Beach. Det er fandme også smart. Det... Ja. Nu har vi alle dine svar her. Dem tager jeg ned i min usynlige boks her, og så rafler jeg den. Og når jeg så åbner den her ting, som så også er en pokeball lige pludselig, kommer svaret ud på skærmen her. Nu bliver det rigtig mindblowing her. Og så skal du gætte til, om det er rigtigt eller ej, med at sige sådan, eller pis-agtigt. Og hvis du gætter rigtigt, hvad min tankegang er lige nu, så vinder du den også. Fatter ikke, hvad jeg skal håbe på. Okay. Det bliver dyrte effekter, det der. Oh my god! Fuck! Og det kan både være godt eller negativt, det er. Du kan ikke bare være neutral. Har du vundet eller ikke vundet her, Nordlev? Jeg har tabt. Nej, du har ikke. Men nu har du tabt. Men du... Det er bare det mest emotional rollercoaster nogensinde. Jeg har så meget humørsvækker lige nu, det er helt opsvækker. Jeg har bare menstruation lige nu, som mand. Det skal du gå til lægen med. Okay, Simon. Det har været nogle awfully runder, så nu laver vi en runde, som gælder for den store præmie. Fordi den her runde giver 999.900 point. Hvor mange skal jeg bruge for at vinde? 3. Yeah! Jeg glæder mig bare til at åbne døren og se, hvor mange sædler fra mine naboer, der er lagt. Altså, hvad fanden foregår? Altså, det er vel redde sjovt, hvis du bare kunne høre i baggrunden. Nu har du kraftedet med kæft derop. Det gør lige sådan her, så kan du se, om du kan redigere det ind. Hvordan kom du ind? Det er ikke i orden. Prøv at høre, jeg er i gang med verdens værste quiz. Du ved ikke, har du ikke set Morten Laursen på YouTube? Med alle hans shows, som der har været der, og jeg nævner kun én show, fordi det er den, jeg kan huske. Prøv lige at smøre lidt tykkere på. Ham jeg smækket med en hammer i Serious Sam, for jeg ved ikke, hvor mange år siden. Roll the clip. Gå ind og se den. Det her, det bliver meget akavet, Christian. Vil du ikke være sød og gå ud? Jeg tænkte, det var en kvinde. Også dig, Christina. Det her, det er verdens værste quiz! Hey! Og nu tager den sidste runde. Okay, Simon. Har du paint? Nej. Så er der ikke nogen sidste runde! Yes! Kommer i skole. Har du din bør med? Nej. Så får du fri! Okay, det du skal gøre er... Nu sætter jeg en timer på 2 minutter. Okay. Og når de her 2 minutter er rendt ud, så skal der være en meget fin tegning af en kat, der ligner julemanden. Okay. Så er du klar til dine 2 minutter nu? Yes, jeg er ready. For de starter lige nu. Jeg er ikke tegner. Normalt så har jeg folk til at hyre folk til at tegne i stedet for. Tegner the creator. Ja, tegner the creator. Katte. Øjne. Bare små øjne. Knorhår. Nej, min telefon crasher. Der er kun 20 sekunder tilbage. Ej, jeg var da en julehud.
Du har bare sikkert smørret den fuldstændig. Jeg aner ikke, hvad jeg skal sige til det her. 4, 3, og så skal han også lige have 2, en frakke. Læg din mus væk. Træd væk fra pigen. Dum. Oh. What the fuck is that? Okay, Simon, jeg har kigget på din tegning, og jeg er kommet til den konklusion af, at jeg havde princippet tænkt mig at... Hej, Simon. Hej. Jeg havde princippet tænkt mig at dumpe dig, men nu når jeg ikke har lavet nogen tabe i verdens værste quiz endnu, så får du heller ikke lov til det, det vil sige, du har været verdens værste. Aner ikke, hvor stor en ære det her det er. Jeg tror ikke, jeg har været så glad, siden at jeg fik hævet en splint ud af min store tå. Du har lige fucking nedlagt det. Nå, fed. Hvad har du at sige til alle dem, der er stolte og i hvert fald er klikket væk fra videoen nu her, omkring din sejr? Hvad har I gjort? Kom tilbage, sæt den igennem, tryk like, husk at skrive i kommentarfeltet, hvad der vil være jeres yndlingsmoment. Husk at skrive, hvem de også skal være med i verdens værste quiz. Husk at skrive, hvem det er, I vil se ellers, der skal være med. Jeg har ellers nogle forslag og så videre, men det får du ikke at vide, så chat, it's all up to you. Det var det her afsnit af verdens værste quiz. Forhåbentlig så går der ikke 9 måneder før jeg laver et afsnit til, det ved jeg ikke. Tak til, der er du, Simon Nordlev, for at være med. Jeg har allerede nævnt alt det, I skal gøre, så behøver jeg ikke sige engang til. Simon, vil du sige noget til sidst, før det er, at det bare cutter sådan ud af det blå? Kanel på. Hej hej alle sammen. Farvel. Hej hej. Farvel, hej, børn. Hej. Vi ses næste gang. Hej hej. Hej hej. Du skal fandme ikke snakke sådan til mine børn. Ja. Nice. Skud ud til mine medlemmer. Og det er jo selvfølgelig de dejlige Emil Henske og Knut Knut og Mark Herløfsen og Simon Nordlev og Allergård. På grund af jer, så kan jeg spise en hel pakke digestive kiks og skide dem ud.